Vi skal have verdensteam, sådan at danske børn og unge kan lære omkring de mål, vi har sat os i fællesskab verden over, i forhold til at sikre mere udvikling, en større bæredygtighed og mere retfærdighed og frihed i verden. Og jeg synes, det er vigtigt, at danske børn og unge også lærer det, fordi det er en del af vores omverden, det påvirker vores samfund, og det handler sådan set også om at sikre den vækst i resten af verden, som gør, at der er flere børn og unge, der kan vokse op med lige så mange rettigheder og muligheder, som vi har i Danmark.